Jeg kender det godt. Sådan der. Jamen, Andreas. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg havde lyst til at kalde dig Alex, men det ved jeg ikke lige, hvor jeg kom fra. Men Det er også Mr. et godt navn, Lynge, vil jeg sige. det er det, det er det. Ja, så Men hvis du, du har lyst til at kalde mig Alex, så kalder du mig Alex, men det er ikke mit navn. nej, du hedder Andreas. Det gør Mr. jeg sgu. Lynge, du er en videomand. Jeg har jo selv haft fornøjelsen af at bruge dig. Du er en videomand af dimensioner. Tak. Og vi har lige siddet og talt lidt her sammen, og vi kom frem til, at du er freelancer. Ja, Øh, det vil jeg kalde det. ja, fuldtids freelancer. Ja, Lyder også voldsomt, men det er fedt. ja. Til dels fuldtids. Ja. Jeg tror, det er ikke altid 37 timer, men det fungerer sgu meget godt. Jeg har sat mig for, at jeg vil kun arbejde 25 timer om ugen nu. Det er stadigvæk fuld tid. Fornuftigt. Ja. Det er fuld tid af det, jeg gider at arbejde. Og så er det sådan der. Ja. Men skal vi ikke lige finde ud af, hvem du er? Mennesket bagved. Hvem er du? Det er jo et meget, meget stort spørgsmål, som jeg har af flere omgange prøvet at skrive i en Tinder-profil. Og jeg ved aldrig rigtigt, om jeg lykkes med at komme frem til et godt svar. Jamen, jeg hedder Andreas. Jeg er 31 år, bor i København. Har i virkeligheden altid lavet radio, lige indtil for et år siden, hvor jeg så sagde op på mit fuldtidsjob som radiovært. Og det var sådan en drøm, som jeg havde haft, siden jeg var ganske ung. Altså, jeg tror allerede før jeg var 10, havde jeg en idé om, at jeg i hvert fald skulle lave noget inden for medier, og ret hurtigt blev det radio, jeg synes var spændende. Så lavede jeg radiovært ude i min fars gamle værksted, legerum, og så fik jeg sat mikrofoner og sådan noget op, og sad og optog det, og synes selv, jeg var kongen. Så det var mit mål, og som 17-årig fik jeg så endelig lov til at faktisk komme op på en rigtig radiostation, en der hed Radio Silkeborg. Det vil sige, den hed Radio 1 på det tidspunkt, men lå i Silkeborg. Ja. Jeg skrev simpelthen bare en mail rundt til alle radiostationer i hele Danmark, jeg kom i tanke om, og så sagde de deroppe fra, det må da godt komme op og sige hej. Og det gjorde jeg, og talte åbenbart mit sag så godt, at jeg fik lov til at komme ind og sidde og øve inde i en af deres studier. Ikke noget, der kom ud i radioen, bare sidde og øve inde i et studie, der ikke var koblet til en sender, men sidde og lege radiovært derinde. Og så var der selvfølgelig nogle af dem, der lyttede med en gang imellem, for at komme med nogle idéer og nogle råd til, hvad jeg kunne gøre bedre. Og lige så stille, så fik jeg lov til at lave nogle programmer, til at starte med, som afløser en sommerferie og så videre. Og derfra så byggede jeg det op lige så langsomt, fik lov til at få nogle faste vagter, fik lov til at få lidt løn. I starten var det bare frivilligt, det var det de første år, men lige så langsomt kom der lidt løn indover. Og så blev jeg fast eftermiddagsvært, og så kom jeg til en radiokanal i Aarhus, der hed GoFM, hvor jeg blev ansat og lavede eftermiddag der i mange år, også lidt morgenradio. Og det er jo hele din livshistorie, du er i gang med nu. Jeg spurgte bare, hvem du var. Nå, men det synes jeg, det er en vigtig del af det, er det ikke det? Det ved jeg ikke. Jeg kan også komme til noget andet, hvis det er. Så jeg kan godt lide spaghetti, altså vil du hellere have det? Ja, det er sådan noget vil jeg gerne vide, fordi vi skal jo grave i alt det andet bagefter. Nå, okay, fair nok. Nå, men så er det, vi kører med. Jeg synes sgu, spaghetti, det er virkelig lækkert, især med kødsovs, så er jeg glad og tilfreds. Ja, men nu har du jo åbnet for godt i posen, så jeg starter altså lige ved Silkeborg. Jamen, gør det. Vi er jo begge to jævnaldrende. Og begge to unge mænd på 31. Og så deler meget vi unge en... mænd. Meget Ja. Mm. Og så deler vi en anden ting. Vi er elendige til at stave. Gud, ja. Ja, og det er jo dejligt at være det. Det gør egentlig også af vores kommunikation. Jeg tror, vi begge to føler, at det alt sammen giver mening. Ja, det tror jeg også. Der er ikke andre, der helst skal læse det, fordi så tror jeg, de vil opdage alle de stavefejl, der er. Men når vi skriver sammen, så tænker jeg også, ja, men han skriver sgu nok rigtigt. Jeg gør det nok også. Jeg antager bare, det du skriver, det er det, jeg mener. Ja. Men jeg har boet i Silkeborg. Nå, er det rigtigt? Hvad for en radiokanal var du på? Jamen, den hed Radio 1, da jeg var der, og så blev den omdøbt til Radio Silkeborg efter det, og før det havde den også heddet Radio Silkeborg. Den havde lige sådan et par år med Radio 1-navnet i stedet for. Ja, men vi har altid haft nogle høje tanker om os selv oppe i Silkeborg. Ja. Radio nummer 1. Der er en sjov historie jo om, at vi hed Radio nummer 1, eller Radio 1, ikke? Justin Biebers pladeselskab skrev en gang til os, og spurgte, om vi gerne ville interviewe. Jeg tror, det var Justin Bieber, eller i hvert fald, det var et eller andet med hans koncert i Danmark. Jeg tror, vi kunne komme derind og fik ret eksklusive rettigheder og sådan noget. Og altså, det giver ingen mening, at en lille bitte kanal, der sender i Silkeborg, som havde den 50.000 lytter eller sådan noget, ikke? Om ugen, at den skulle få lov til det her. Men det er fordi, i England, der hedder den en af de allerstørste radiokanaler, Radio 1 eller Radio 1. Så jeg tror simpelthen, de misforstod, hvilken radiokanal vi var.
Hold da op. Så nogle gange kan det være godt at hedde det der. Så I har været på en rigtig, rigtig fed tur der. Ja, Men, jeg kom desværre ikke med, men ja, nej. det blev vi tilbudt i hvert fald, det der. Ja. Voldsomt. Nå, men Ja. jeg kom bare til at tænke på, at jeg var meget, meget fattig, da jeg boede i Silkeborg. Så jeg lyttede meget radio. Så jeg er næsten helt 100 på, at jeg har lyttet til dig så. Det har du sikkert. Ja, Det har jeg tjekkede relativt meget for skolen, så... Og for at lytte radio? Nej, men det var bare det Okay. det eneste alternativ, jeg havde. Ja, okay, fair. Det første år, jeg boede der, altså jeg først boede jeg sammen med en kammerat, og så boede jeg for mig selv. Og det første år, jeg boede der, altså det var sådan noget med tingene, de kom sådan lidt løbende. Jeg startede med en madras, og så kom der lige pludselig hvad kalder man det, en sengegavl, altså noget seng omkring det. Og så byggede det lige så stille og roligt på, og jeg fik lov at arve en DAB-radio af min mor, fordi hun skulle have en ny. Så jeg havde ikke så meget, men det blev til noget jo. Men er det ikke sådan, millionærer også gør tit? Altså bygger på lige så stille, i stedet for at købe det hele på en gang? Det er i hvert fald den klogeste måde at gøre det på. Jeg er usikker på, om jeg er blevet millionær på grund af det. Og jeg er også usikker på, om jeg egentlig er det, når man siger det på den måde. Fordi jeg bruger den. I dag, der køber jeg mange underlige ting. Ja. Men hvad er den underligste ting, du har købt? Den underligste ting, jeg har købt? Ja, hvor du sådan tænker bagefter, hvorfor var det lige, at jeg brugte 600 kroner her? Den ligger lige her. Hvad er det? Det er en pointer. Ja. Og har du en stor skærm, du kan pege på også, eller? Nej, fordi jeg fandt ud af, at den der lille pointer-ting der, ja, den kan ikke ramme skærmen. Nå. så jeg købte den, for at jeg skulle pointe, og fandt ud af, at det kan den ikke. Den kan ikke pointe på skærmen. Den kan kun pointe på hårde baggrunden. Ja. Ej, det var spild. Det var den eneste grund til, at jeg brugte de 300 kroner ekstra på at få den version. Det er mit dato dummeste køb. Jeg har engang købt en smart gaffel. Hvordan kan en gaffel blive smartere? Så var der batterier i, og så var det sådan noget med, at den mærkede, hvor lang tid det tog fra, at du tog en bid til den næste bid. Og det er jo fordi, at du skal tygge ordentligt på din mad, sådan, hvis du skal tabe dig, ikke? Og spise langsomt. Ja. Det er sundt at spise langsomt. Hvis du spiser for hurtigt, så spiser du for meget, og opdager ikke, du er mæt. Så derfor gjorde den det, at hvis man så spiste for hurtigt, så vibrerede den. Så den sagde, spis langsommere. Ja. Det er fedt. Det brugte jeg 800 kroner på. Det er sådan, den måtte jeg bare have. Og det er du glad for i dag? Absolut ikke. Jeg har drukket den 2 gange, tror jeg. Ja. Men det var også, jeg vil så sige, fra starten vil jeg skynde mig at sige, bare så folk ikke tror, jeg er fuldstændig vanvittig. Altså, det var fordi, jeg synes, den var sjov, ikke fordi, jeg synes, den var smart. Nej, det skal du sige. Bare sådan lige. Ja. Men jeg kigger lige nu på mit skrivebord, og jeg kan faktisk finde flere underlige ting. Jeg har 2 sæt af dem her. Altså AirPods. Ja, jeg ved ikke, hvorfor. Lige til lytterne, jeg ved ikke, hvorfor jeg har købt et ekstra sæt. Altså, de fejler ikke nogen af dem. Nej. Men de lader jo også hurtigt op og sådan noget. Det giver jo ingen mening. Er det fordi, den ene er pro, og den anden er gamle, eller dags, eller sådan noget? Ja, det er det også. Men den ene er på den ene computer, og den anden er på den anden computer. Altså, det giver ingen mening. Det var lige 200 ud af vinduet. Hvad kører du? Computer? Apple, eller hvad? Apple hele vejen igennem. Så jeg sidder her med mit full-blown Apple setup, og jeg kan også vise dig 3 eller 4 forskellige keyboards fra Apple, som jeg har besluttet mig for, dem skulle jeg have. Og det er også fordi Apple, og det er de jo kendt for, at det er rigtig svært at gå fra en computer til en computer med sådan nogle AirPods, eksempelvis. Ja, det er klart. Altså, det er helt det kan man jo ikke bare lige nemt. Det er jo ikke bare at trykke på en knap, og så virker det. Jeg kan godt forstå, at det var nødvendigt. Og det bliver værre nu. Altså, det er virkelig dumt, du har åbnet for det her. Jeg har også købt den her, fordi der kan man jo... Den til iPad'en den der, hvad hedder sådan en? Hvad hedder den? Den hedder vist en Pencil, Apple Pencil eller sådan noget, er det ikke sådan noget? Ja, lige præcis. Og jeg har brugt den, fordi jeg tænkte, jeg kommer sikkert til at skrive notater, men jeg kan jo ikke stave, så jeg har ikke brugt den en eneste gang. Super. Men okay, er du ligesom mig? For jeg bliver også, så sidder jeg på nettet en eller anden tilfældig dag, og så bliver jeg fascineret af et eller andet. Og lige pludselig, så er det som om, at alt i min krop siger mig, at mit liv vil blive bedre, hvis jeg købte denne her ting, som jeg har set for 5 minutter siden. Jeg tror faktisk, jeg har ønsket mig den hele mit liv, selvom jeg kun har set de 5 minutter, ikke? Jeg er så lidt påvirkelig. Ja. Jeg er så lidt påvirkelig, jeg har gjort det umuligt for mig at handle på. Jeg har brugt flere år på at lære mig selv, at jeg kan ikke handle på nettet. Jeg kan ikke handle på nettet. Så jeg handler ikke på nettet, for så laver jeg ikke de der impulskøb. Men min kone, og det er altså, vi er totalt ude på et tidspunkt lige nu. Vi skal snakke om livet som iværksætter. Men det er jo fint. Men du klipper i det.
Nej, det gør jeg ikke. Okay, fair nok. Fair nok. Men altså, hun sender mig afsted med en indkøbsliste. Ja. Og jeg krammer altid afsted, eller hjem med mere, end det, der står på den. Fordi den havde jeg brug for. Ja. Jeg er 3 uger i streg kommet til at købe et bestemt punkt, altså form af chilikorn. Fordi jeg tænkte, det vil jeg bare vildt gerne have. Og lige pludselig så stiller hun den foran mig, så er der 3 brække. Ja. Det er fedt. Jeg har et problem med at købe salt. Jeg køber for meget salt altid. Ja. Men det er fordi, at min hjerne tænker, når jeg er nede og køber salt, tænker jeg, man mangler altid salt. Du ved, de der store firkantede papkasser med sådan groft salt i eller sådan noget, ikke? Jeg tænker, det mangler man altid. Og så køber jeg det, så sætter jeg hjem i mit skab, og når jeg så åbner mit skab, hvor jeg har salt stående, så står jeg, når jeg har 3 i forvejen. Ja. Og så, altså jeg tror, jeg var oppe på 7 på et tidspunkt, hvor jeg tænker, nu er jeg simpelthen nødt til at stoppe med at købe salt. Det giver ingen mening, det her. Du er begyndt at sælge ud på vejen. Ja, det må jeg sgu lige så godt gøre. Så det her, det var et crash course i, hvordan du ikke skal bruge dine penge til dig som lytter. Og så tror jeg, at som nu, når jeg har en radiovært i den anden ende, at jeg lige trækker os tilbage på det helt rigtige spor igen. Så, Mr. Lykke. Ja. Du har været radiovært. Men jeg sagde jo til at starte med, at du er en videomand. Ja. Så hvornår kommer den transition? Løbende, vil jeg sige. Det her, altså jeg har altid også interesseret mig for video. Jeg har interesseret mig, som jeg sagde til at starte med, for medier. Altid. Altså når vi ikke lavede radio ude i min fars gamle værksted, så lavede vi et tv-shows, eller film, eller et eller andet, ikke? Er din far eller din søskende, er de tv-folk eller noget siden af det? Nej, de havde været på kamera alle sammen. Okay, hvilket var rigtig svært at overtale dem nogle gange. Ja, men så er det jo godt, du elsker det. Ja, lige præcis. Nej, det er overhovedet ikke. Altså, min far tømmer, min mor er sygeplejerske, og har det fint med, og ikke være på kamera i hvert fald. Jeg har bare altid synes, det var helt vildt spændende. Den der storytelling, det er virkelig det, jeg synes er spændende, har jeg opdaget, når jeg sådan er blevet ældre. At det er det der med at fortælle historier på forskellige måder. Det der, jeg bliver... Altså, det kriller på den rigtige måde, eller hvad man kan sige, i kroppen, ikke? Jeg synes virkelig, det er spændende. Og det der med at sådan, lave fra ideen til at udføre det, og sige, okay, altså tænke alle scenarier igennem. Okay, hvad gør vi her? Hvordan skal vi gøre det? Hvordan er den sjoveste måde at starte videoen på, men det skal heller ikke afsløre for meget. Alt sådan noget, der synes jeg er helt ekstremt spændende. Og det er præcis det samme, der i virkeligheden skete, da jeg lavede radio. Det var også, når man så skulle til at snakke om en anden historie, og sige, okay, hvordan kan vi lægge den her historie op, så den bliver spændende? Altså, så det kommer fra det samme del af mit hjerte, om det så er radio eller video, jeg laver. Og nu er du jo så freelancer. Ja. Hvordan har du det med at være nødt til at aflevere noget af opgaven, uden selv at få lov at gøre det færdigt? Det er ganske forfærdeligt. Ja, det lyder også til at være noget, du virkelig gerne vil have lov at gøre færdigt, det du gør. Ja, men 100%. Ja. Og jeg vil gerne have lov til at bruge 24 timer for meget på det hver gang, hvis jeg kan få lov. Jamen, det er fedt. Og til lytteren herude, nu hørte I jo før, at Mr. Lynge her, Andreas, han sagde, at det var oplagt, at jeg lige klippede i det. Hvis I ikke lige så det, så prøv lige at spole tilbage, og så ser hans ansigtsudtryk, da jeg svarer nej. Ja. Men det er også fordi, og jeg tænkte faktisk på, at vi har snakket om det her før en gang for lang tid siden. Jeg har rigtig, rigtig mange idéer, rigtig meget gerne vil. Problemet er bare, at jeg nogle gange lægger for meget, altså gør det for stort, til det egentlig kan lade sig gøre, ikke? Altså, skulle jeg puste en ballon op, ville den altid blive så stor, at den aldrig kunne komme ud af døren. Altså, fordi jeg synes bare også, fordi jeg synes, der er noget spændende i det der med at gøre det stort og gøre det udfordrende osv. Men det gør også bare, at jeg har rigtig mange halvfærdige projekter, sådan mine egne private projekter, som ligger på gulvet, eller som ligger på en harddisk et eller andet sted, som aldrig nogensinde er blevet til noget, og så 5 år efter, tænker jeg sådan, ved du hvad, nu, jeg prøver lige at vise den her video, jeg har lavet, som jeg ikke synes var helt perfekt. Der manglede lige et eller andet i den. Jeg viser den lige til en ven, eller en date, eller hvad fanden jeg og så siger de, det er mega godt, det skal du lægge ud, og så lidt, nej, men det er for 5 år siden, nu virker det ikke mere. Altså, det er jo totalt idiotisk, og derfor, jeg tror jo, det er en rigtig god måde, du bare siger, vi smider det fandme bare ud. Ja. Det tror jeg er vejen frem på mange måder, samt som jeg også godt kan lide at stikke fingrene i. Men det er også derfor, jeg synes live radio var spændende, fordi der er du på. Du skal være på nu, du skal sige det nu, hvis du siger noget lort, jamen så hører alle det, og du kan ikke klippe det ud. Og det synes jeg er ekstremt nervepirrende og helt vildt spændende samtidig. Det kan jeg godt forstå. Jeg har 2 eller 3 gange prøvet at være i Nova. Og jeg sidder, det er noget super dysten, noget der er en plakat derovre til dem, der ser med på det. Ja. Jeg er med der. Hvad handler det om? Hvad handler det om? Hurtigt bare lige. Det er noget, vi samler penge ind til Cool Unite, den der fond for børnehospice, tror jeg det er.
Ja. Og der skulle vi så samle nogle penge ind, mega fedt. Og vi skal så til at på, og jeg kan ikke huske, hvad verden hedder, det er lidt pinligt lige nu. Jeg spørger verden, hvor mange lytter med lige nu? 180.000. Ja. Du kender mig, jeg er jo ikke typen, der forbereder mig ret meget. Jeg er sådan, jeg kan det lidt, det fungerer, og snakketøj skal nok køre. Der kunne jeg godt mærke, at nu skal jeg til at forberede mig en lille smule. Men har du nogensinde været træt af den egenskab, eller hvad man kan kalde det, altså at du ikke forbereder dig mere? Har du nogensinde stået og tænkt, for helvede altså, hvorfor kunne jeg ikke bare lige tage mig sammen og lige forberede lidt? Første gang, jeg var med i Finanspodcasten, det var første gang, hvor jeg tænkte, okay, jeg skal læse lidt mere op. Jeg var med sammen med tidligere, hvad hedder han, Jens, hold kæft, mand, han er den tidligere danske erhvervsdirektør, Jens, det kommer nok til mig lidt. Han var med, og Lars Barsø har også været med, og sådan nogle, hvor jeg ligesom godt kunne mærke, okay, niveauet er højt her. Ja. Og så skulle jeg tage mig selv op. Altså, jeg kunne sagt, det gik, men jeg kunne godt mærke, at der var mange ting, hvor jeg var stille i en lang periode. For det er jo sådan en lang erhvervsdebat, hvor Anders Heide og Rasmus Bensten, og i det her tilfælde Jens, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, for det er virkelig Jens efternavn. Ja. Yes. De står her, og jeg kan bare godt mærke, det er et andet niveau, end jeg er vant til. Ja. Henrik Østergaard har også været med, som er TV2-vært, og det er nogle andre mennesker. Altså, det er 31 år. Altså, de husker Berlinmurens fald, det gør jeg ikke. Altså, vi er nogle steder, hvor der er noget livserfaring, hvor jeg virkelig skulle op mig. Og det har jeg så fundet ud af, det kunne jeg ikke finde ud af at gøre. Så jeg har egentlig bare sørget for at være totalt opdateret. Nu kan du højst sandsynligt genkende til det her. Når man ikke kan læse, så lærer man nogle andre måder at huske ting på. Ja. Så hvis ting bliver sagt, så glemmer jeg dem ikke. Så jeg begyndte at simpelthen bare have TV2 News kørende hele tiden. De første 2-3 timer af min dag, det er bare TV2 News. Jeg skal være så opdateret som overhovedet muligt, fordi at det presse- og mediedækning, jeg har været under, jamen det har gjort det. Det har været gjort det nødvendigt for mig at være på og være med. Jeg tror også, altså, jeg er blevet, på grund af min åbenhed, også vanvittigt god til at, wingen. Altså, gå ind til noget, jeg ikke har nogen anelse om, og så alligevel, tror jeg, bilder mig selv ind, virker som om, jeg ved, hvad fanden jeg snakker om. Altså, bare begynde at snakke, og så sker der et eller andet, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvor mange... Vi lærer det. Vi lærer det på en anden måde. Jamen, det tror jeg også, og så har man lidt været nødt til det nogle gange, fordi man kan alligevel ikke kigge ned i sine noter, så man skal alligevel på en eller anden måde improvisere lidt, ikke? Du kan godt kigge derned, du kan bare ikke selv læse, hvad du selv har. Jeg kan bare ikke læse det, nej. Ej, jeg var ude og holde foredrag her om ordblindhed, jo her i ordblindeugen i uge 40, ikke? Og så mig og Sanne, min gode veninde, jeg holder det sammen med, vi har lavet et manuskript, fordi det er altid rart lige at vide nogen, hvad man skal sige, og selvom vi aldrig holder os helt til det, så har vi i hvert fald en ret god plan, ikke? Ja. Og det her manuskript, det lavede vi for 2 år siden, da vi også var ude og holde foredrag, og så fandt vi det frem igen, for vi skulle lige se, hvad det var, vi havde skrevet, og vi kunne overhovedet ikke læse det. Altså både fordi, at vi havde lavet stavefejl dengang, at vi skrev det, og fordi vi så stadigvæk ordblinde, så det var sådan en dobbelt ordblind på en eller anden måde. Det var både virkelig dårligt stavet, og to, der ikke kunne læse, der skulle læse det. Det er dobbelt konflikt. Ja, det var det virkelig. Vi kiggede på sådan, hvad er det, vi mener med det her? Ja, det var træls. Det kan jeg godt se. Altså, jeg er jo nået dertil, hvor når jeg holder foredrag, og der kommer jeg også omkring, jeg er ordblind og alt det her. Altså, jeg kigger op på mine egne slides, for bare lige til, om det kan minde mig om det. Fordi ingen af mine foredrag er det samme. Nej. Der er intet, der er det samme. Og det bliver sådan noget, jeg ved ikke om, det er jo foredrag om at være selvstændig og livet som iværksætter og alt det her, og mit eget liv. Og det bør jeg kunne huske, men jeg tager alligevel mig selv i at tænke, jeg ved, hvad der står. Ja. Og jeg kan ikke læse det. Jeg hørte en sige engang, at det er en god idé også nogle gange at bytte rundt på nogle af slidesene, så det ikke bliver kedeligt for din hjerne. Altså, så du ikke bare står blablabla. Jeg laver en ny hver gang. Ja, okay. Men der kan jeg meget godt lide, når jeg er ude og holde foredrag, kan jeg godt lide, at jeg egentlig har rimelig styr på, hvor vi er på vej hen. Altså, jeg elsker også, når der så sker et eller andet uventet, eller sådan noget. Vi har blandt andet en quiz i vores foredrag, for der lige sker noget i midtvejs. Ja. Og det kan jeg godt lide, for der kommer publikum lidt med, og der sker noget. Der er altid nogle sjove ting, der sker der, man kan reagere på. Det synes jeg er noget af det sjoveste overhovedet. Men jeg kan godt lide også have en plan til, hvor jeg skal hen af, hvor jeg skal videre derfra. Min plan er altid, at folk de bare skal føle, at de har fået noget, de ikke har fået før. Ja. Og det er det, jeg skriver på Tinder. Ja.
Og on that note, let's move. Ja, skal det. Nå, men der er jo heller ingen hemmelighed i, at vi kender hinanden, fordi du har været en del og er en del af Startup Central. Og det har jeg jo selvfølgelig stiftet, og så har vi jo mødt hinanden, og vi er jo så også endt med at bruge dig i, jeg tror, der var 10 videoer. Vi ender med at have fra dig af, hvor vi har kigget ind i short form content. Er det korrekt forstået? Ja. Fordi på daværende tidspunkt, der er TikTok, og der var jeg lige ved at sige Tinder, på vej frem. Og der rammer, du rammer den jo lige lidt i røven, der faktisk. Og det er jo faktisk også nogle pisse gode videoer, du har lavet. Mange tak. Hvordan fandt du ud af, at det her med short form content, det, altså jeg bliver jo kontaktet dagligt af folk, der vil lave mit short form content. Fordi de siger, du kunne have gjort noget bedre, og jeg er sådan lidt, ja, men jeg kan ikke lide at vente, så nu har jeg en idé, så lad os putte det ud. Lad os bare prøve det. Ja. Jamen, jeg er nødt til at fortsætte, komme lidt tilbage til min radiodel, fordi der lavede vi jo også shortform video. Altså der var vi jo hele tiden op på, hvor er opmærksom på, hvor er lytterne, når de ikke lytter til radio. Og de er ofte på sociale medier. Så derfor er det vigtigt, at vi også er på de sociale medier. Fordi der er større chance for, at hvis en lytter sidder på Facebook en eller anden tilfældig dag, ser en video fra Skala FM, det virker sgu meget sjovt. Når de så klikker igennem radioen næste dag på vej på arbejde, at hvis de så ser det der Skala-logo, eller Skala FM, så tænker de, det var sgu da meget sjovt sidst, så det lytter jeg lige til, ikke? Så det er jo ren reklame, altså ligesom alt muligt andet, ikke? Så du siger egentlig, at radiobranchen, i hvert fald de steder, du har været på forkant med short form content? Det ved jeg ikke, om jeg vil sige, men jeg vil sige, at det har altid været en del af mit radioliv. Jeg har altid kommet og sagt til folk, hey, altså allerede dengang på Radio 1, der sagde jeg også, så havde de om morgenen, så lavede de nogle forskellige ting, så sagde jeg, skal vi ikke prøve at filme det? Skal jeg ikke klippe det for jer? Skal jeg ikke gøre det? Det var også en måde, altså min far havde lært mig, så kunne man lige give nogle tjenester til dem, der nu står og bestemmer, ikke? Og så kan man måske have lidt større chance for at komme ind. Og så begyndte jeg at klippe nogle af deres videoer. Så har du jo været foran der. Fordi noget af det, jeg kigger på, fordi man vil jo altid gerne brande sig selv, og hvor dine forældre og dine søskende ikke har været linseluse, så er jeg det. Det indrømmer jeg da gerne. Så jeg kan jo godt lide det her. Men jeg kan godt se, når de videoer, du lavede for mig og Startup Central, du var på forkant. Allerede dengang, og det er alligevel slutningen af corona, tror jeg. Det er alligevel det er omkring. Ja, det lyder rigtigt, ja. Så jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at det var fordi, jeg en dag gik i en park, og så tænkte jeg, gud, nu ved jeg, hvad der virker. Jeg vil ønske, du ikke kommer i parken jo. Det kan godt være, det der problemet er. Jeg kommer ikke nok ud. Nej, jeg tror i virkeligheden bare, at det kom af, at jeg kom til et sted i min radiokarriere, hvor jeg tænkte, jeg skal prøve noget andet. Nu har jeg lavet radio i 13 år. Jeg har lyst til at prøve noget andet. Hvad kan jeg ellers? Jeg kan finde ud af video. Ja. Og det ved jeg også en del om. Let's try. Altså, så enkelt er det bare. Det var virkelig ikke, fordi jeg sad og tænkte, okay, det er det, der fucking virker. Det kom bare af, jeg tænkte, det er det, jeg kan. Og det er iværksætteri, når det er allerbedst. Fordi, kan vide, hvad det er? Det prøver jeg. Ja. Og så gør vi det. Mega fedt. Andreas, nu er du jo freelancer. Og alle freelancer vil jo gerne have opgaver. Ja. Og nu har du selvfølgelig tærpet min podcast, inden du kommer i gang her. Så du ved jo, at her omkring nu, der giver jeg 1 minut til skamløst reklame. Ja. For sig selv. Sine projekter. Whatever man nu har lyst til. Ja. Der er kun én gang, at der er nogen, der har sagt nej til det. Fordi han havde for mange ordre i bogen, så han kunne alligevel ikke tage dem. Det synes jeg var et super arrogant, men alligevel mega nice move af Victor. Ja. Men jeg synes alligevel... Jeg vil også være arrogant. Må jeg ikke være arrogant også? Det bestemmer du selv, hvis du ikke vil have flere op. Altså, jeg har jo hele mit liv fået at vide, at jeg er arrogant. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg tager det ikke som noget positivt. Jeg har altid vurderet, når du er arrogant. Okay, så er det nok noget, jeg ikke skal være. Men jeg synes, at du skal tage det. Ja, men jeg vil sige, okay, men så vil jeg, fordi min videobæks... Første spørgsmål er først, og du vil have det. Vil du have dit minut? Jamen, det vil jeg gerne, men jeg vil ikke reklamere for det, du tror, jeg vil reklamere for, tror jeg. Okay, jamen det er fint. Du må reklamere for lige det, du vil. Men jeg skal bare lige forklare lynhurtigt, hvorfor. Okay, jeg finder et stop ud af mens.
Ja, lige præcis. Fantastisk. Min Bix er bygget op på 2 ting, ikke? Jeg laver freelance radio, og jeg laver freelance video for en virksomhed, som bare booker mig ind. Ja. Det betyder, at jeg har virkelig ikke brug for flere videoopgaver, jeg laver rigeligt. Og jeg har heller ikke brug for radioopgaver. Også, jeg ved ikke, hvor mange radioprogramchefer jeg har, der lytter med, der lige tænker, at vi kunne bruge en radiovært. Det er nok ikke så mange, desværre. Jeg ved ikke, hvor tit der heller ikke en radiovært. Nej, det sker, men jeg ved heller ikke lige på den måde. Det jeg gerne vil reklamere for i stedet for, det er faktisk min podcast om ordblindhed, eller rettere sagt, min foredrag om ordblindhed. Ja. Som jeg synes er rigtig spændende. Skal jeg prøve? Du har ikke noget med at forberede her. Nej, det er rigtigt. Vi kan så spørge ud af det. Jamen, prøv at. Jeg har lige lavet kursus, og det har jeg lige lavet. Og jeg har lavet en side af det hele for det. Har jeg lagt det op nogle steder? Nej, det har jeg ikke. Har jeg redigeret det endnu? Nej, det har jeg ikke. Det er der bare. Vi gør det bare. Ja. Det er fedt. Det er det, som Kasper Christensen vil have sagt. Det er fedt. Nå, men okay. Jeg kan lige fortælle dig, at personen før dig har ramt 57 sekunder. Nej, og jeg er radiovært. Jeg skal til. Nej, du må ikke tage tid. Du må ikke tage tid. Nej, jeg snyder. Nej, selvfølgelig snyder jeg ikke. Nej. Jeg aldrig så 3, 2, 1, go. Okay, så det viser sig, hvis man kigger på flere undersøgelser, at ordblinde er rigtig, rigtig gode at have i virksomheder, hvis de får de rigtige hjælpemidler, og hvis de tør at stå ved deres ordblindhed. Og det er noget af det, som vi snakker om i Ordblind Podcast, der er en podcast, jeg laver, der handler om ordblindhed. Det her med at stå ved, man er ordblind. Det her med at grine af, at man er ordblind. Og fordi når man griner af det, så er det så meget nemmere at tage det med et smil alt sammen. Og det er også noget af det, vi fortæller i vores i vores foredrag, når vi er ude at holde dem. Der taler vi til ordblinde og folk, der synes, ordblindhed er interessant på forskellige måder. Og på den måde, så får vi forhåbentlig skabt en verden, hvor at det der med at snakke om en ordblindhed ikke er en skam, men i virkeligheden en virkelig, virkelig positiv ting, som bør stå øverst på CV'et, i stedet for nederst på CV'et. Så hvis man har ordblinde i sin virksomhed, så bør man booke os, for så kan vi komme ud og forhåbentlig give dem noget gejst, og give dem noget glæde, og også lære deres kollegaer om, hvorfor ordblindhed faktisk er en virkelig, virkelig fed ting. Ny rekord. Er det ikke en tid? Jeg var over tid, Ja, men med 1 millisekund, og jeg tror, det hedder 46 hundrededele af et sekund. Ja, okay. Det kan jeg godt klare. Ja. Den bliver svært at slå. Ja. Andreas, hvordan klarede jeg det som podcast egentlig, by the way? Når du nu, jeg har nu din radioskills. Ja, nu er det 3. gang, jeg har en podcast med. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gør. Og jeg har ikke spurgt nogen om, hvordan jeg egentlig gør det. Nej. Så, hvordan har det været indtil videre? Sådan lige her afslutningsvis. Jeg har synes, det har været spændende. Du skrev til mig tidligere i dag, vil du være med i min podcast? Eller var det i går, du skrev, tror jeg faktisk. Det er godt, hvad det var i går. Ja. Og jeg skrev, hvad handler den om? Og så sendte du et link, hvilket var den mest ordblinde-agtige ting at gøre i verden. Jeg gider ikke skrive det, du kan selv finde ud af det, idiot. Så derfor var jeg også lidt, da jeg gik ind til, så tænkte jeg aner ikke, hvad det her bliver. Jeg ved virkelig ikke, om det er en dreng eller pige, jeg skal til i gang med her. Ellers skulle du have klaret det fint. Altså, som radiovært, ens ypperste job er jo at holde irriterende gæster på den røde tråd, ikke? På den lige linje. Og lade være med at lade samtalen køre for mange retninger. Og det tænker jeg, vi skal lave op til lytterne, om det lykkes eller ej. Jamen, smid en kommentar, eller et like, eller bare et eller andet på, om hvor godt vi har gjort det. Ja. Og ellers så vil jeg bare sige mega tusind tak, fordi du var med. Jeg synes, du er en spændende person, og jeg synes, det var fedt at have dig med herinde. Så tusind tak for det. Og så skynder jeg mig at få lagt det her op, fordi jeg er en redigeringsmester. Så der går intet mindre end måske 5 minutter, så skal jeg nok have planlagt det. Sådan. Jamen, det glæder mig til at se. Vi tales med i hvert fald. Hej med dig.